Det må være også to. Tyskerne. Den, der spiller i Bundesliga, den slår man sig på. Kvist og Simling mener selv, at de er blandt landsholdets hårdeste hunde. Og så er der måske også en enkelt... En enkelt englænder, som har anførbindet på. Han kommer også godt slå sig på. Men tyskerne er de hårdeste, helt klart, og de bedste. Ja, det. Vi har fået midtbaneduen til at afsløre lidt om de forskellige landsholdsspilleres roller og evner på banen. Og Kvist og Simling er ikke mindre beskedne, når det handler om, hvem der dirigerer mest. Jeg tror, det er William. Eller, det er William. Men også for din position af. Ja, jeg tror man kunne høre mig mest, egentlig, ja. hvis man så kamp udefra i hvert fald. Det skulle og der man ikke være tilskuer gerne. På. Ja, det skulle man. Fordi du ligger meget, også inde med central, hvor du hele tiden... Det er meget defensivt, man skal kommunikere på, kan man sige. Ikke? Og i forhold til os to, så har jeg lidt mere ansvar måske på den linje. Så ja, umiddelbart. Og Akker er ikke altid, han kan måske... Han digger jo nok mere forsvarskæden, kan man sige. Så... Du kan nå rundt til alle inden for din position. På en anden måde, ja. De flotter sig dog med ros til en anden midtbanekollega, når det kommer til, hvem der løber flest meter i kampene. Altså, jeg ved, at de har rost Eriksen rigtig, rigtig meget i Champions League specielt, fordi han har løbet enormt meget offensivt, defensivt. Det tror jeg faktisk også, han gør i vores kampe egentlig til sidst. Jeg tror også, han løber meget, rigtig meget. Han har hele tiden bevægelse jo. Men det er midtbanespilleren, der løber mest. Altså, nogle kampe, så vil det også være bakkerne, der kanterne, der løber meget. Men umiddelbart, så tror jeg, at vi har flere sådan lange løb i samme tempo, end måske en kant eller en bak. Ja, det er mere eksplosivt, ikke? Jo. Hvor vi har mere... Jeg tror umiddelbart, det vil være centrale midtbanespillere, vi løber mest. Og Eriksen løber rigtig meget, synes jeg. Æren som landsholdets bedste dribler, må Kvist og Simling opgive selv at tage. Jeg vil sige, vi har en Emil Larsen, synes jeg er god. Krondeli. Victor Fischer. Altså sådan en decideret dribler. Decideret dribler, uden de sådan er fantastiske. Ja. Decideret dribler. Ej, de er rigtig gode. Er det det? Det synes jeg. Okay. Jeg er bedre, end jeg er til at drible, det kan jeg selv. Det er lidt forskellige måder, man kan sige. Krondeli, det er sådan lidt mere sådan små, sådan lidt fikse ting, ikke? Og Fischer, det er sådan lidt mere power igennem og lidt mere speed. Ja. Emil Larsen har lidt begge ting. Jeg har lidt begge ting, ja. Lidt blandet. Så, Altså, vi har ikke insisteret at drible sådan en, der står ude og laver tricks. Krondeli har jo 2-3 kilo for meget på, så han er jo ikke så hurtig på mig. Han er nødt til at lave de andre ting. Der var en gang, eller hvad? der var en gang, hvor han i hvert fald var hurtigere. Se om Krondeli stadig er hurtig og driblestærk nok til at snyde nordmændene, når Danmark spiller mod Norge fredag kl. 19 i Herning.